Her er Jørgen og Jette. De er ved at gøre haven i Brøndby forårsklar. I de kommende måneder vil de fortælle om, hvordan deres regnvandsbed udvikler sig. Sådan et har de nemlig anlagt, så regnvand for eksempel fra deres tag ikke længere bare løber i kloakken. Velkommen til vores regnhave her i Brøndby Strand. Vi er rigtig glade for, at vi har fået en ordning på, hvordan vi kan komme af med vores regnvand uden at belaste kloaksystemer og lignende. Vi havde før en stor græsplæne. Den blev lidt kedeligt, da ungerne flød hjemmefra. Men nu fik vi så lavet regnbed, og det tager alt vandet, og der står en masse fine planter i det. De ser måske lidt kedelige ud nu, men man kan se, at de er begyndt at spire. Haven er kommet til at rigtig flot ud, og der sker en udvikling måned for måned. Så vi glæder os hver dag til at gå ud og se, hvordan det går med vores bed. Så det er en rigtig god løsning på problemet med regnvand. Regnvandet fra Jørgens og Jettes tag løber gennem denne rende ned til regnbedet i græsplænen. På den måde går der ingen vand til spilde i kloakken. Ja, det vi skal se de næste par måneder, det er simpelthen, hvordan bedet udvikler sig i løbet af sommeren. Og det bliver spændende, og det bliver også spændende for os. For sidste år var første sommer, det var i gang. Og der var planterne ret små, de var helt nyplantede. Og derfor så var der ikke så voldsomt mange blomster i det. Men jeg er sikker på, at de vokser mere i år, og det bliver rigtig flot i løbet af sommeren. Så det er vi meget spændt på. Og vi er i gang med at klippe ned. Vi har klippet det meste af det gamle ned. Så nu skulle der gerne snart komme noget nyt. For allerede sidste år kunne man se tendens til, at det bliver faktisk et rigtig flot bed. Følg med, når Jette og Jørgen i de kommende måneder fortæller om, hvordan det går med deres regnvandsbed. Det er her på Facebook.